Og i dag skal vi spille Pixelmon. Siden sidst har jeg lige fået lavet lidt Pokeballs. Og ja. Så har jeg fået lavet noget rustning. Og jeg har været nede og mine som, og det står brændt i. Jeg tænkte, i den her episode, der skulle vi få mine Charmander udviklet. Jeg tænkte, det kunne være en god idé. Og ja, men først skal jeg lige fange den der. Kokkers. What? Okay. Helt ærligt. Charmander! Så skal jeg lige op igen. Charmander! Det var ikke særlig sjovt at starte min episode sådan her. Charmander! Så spawner der en legendary et eller andet sted i verden. Jeg håber så, det er til på vej, fordi så passer det godt med, at jeg laver en masse Pokéballs. Charmander! Gider min Charmander ikke? Det kunne være en god mulighed for at få udviklet. Sådan. Og jeg skal bare have min Charmander i level 16. Men hvor i alverden blev den der fine lille Pokémon af? Den ville jeg godt fange. Hvor blev det af? Den er sikkert despawn. Skidt pyt. Det der kunne være en rigtig god mulighed. I 14. Charmander! Sådan der, jeg bruger flame. Upsi. Jeg vandt. Jeg skal fatte nogle flere Pokémons. Ja. Okay, jeg fik et æg og noget redstone. Jeg tror vist godt, jeg kan lave et redstone våben her. Noget redstone, tror jeg. Jeg mener jeg i hvert fald, jeg kan. Er det der træner? Ja, det er det. Kold. Jeg har ikke så meget kul. Og ja. Det der var i hvert fald en god omgang kul. Det der legendary. Den chestnut! Ja, det vil... Jeg vil have den. Jeg vil så meget have den. Nu ved jeg så godt, at jeg ikke vil have sådan nogle store levels Pokémon. Men det er en starter Pokémon. De er sindssygt svære at finde. Lavet til Chestnut skal lidt mere forventet. Så prøver jeg bare med min Ultra Balls. Jeg fandt et chestpin, men den kunne jeg ikke få fat i. Fik jeg den? Pokkers. En gang til. Kom nu! Kom nu! Pokkers. Pokkers fandt ikke. Kom nu. Fanget den ikke. Skipy. Den der vil jeg også gerne have. Den kan jeg lige prøve at fange. Kom nu. Så fik jeg den. Hvilket level er den egentlig? 26. Skidt pyt med chestnut. Den er allerede despawned. Men jeg kan alligevel ikke fange den. Jeg har ikke nogen Pokémon, som kan holde til et slag. Eller har jeg? Jeg kan lige prøve, fordi jeg vil rigtig gerne have en chestnut. Stone.
Det skader ikke. Okay, den kan holde. Jeg skal bare have den skade. Jeg har ikke en skadesanggreb på den, eller hvad? Nej, det har jeg vist ikke. Så må jeg undvære chesten over. Jøsen, bøvsen. Så går jeg lige ind og healer mine Pokémons. Sådan. Og... yes, en Pidgeotto. Den kan nemt nok. Yes, den udfordrer mig. Jeg skader mere end den. Den har en chance. Når jeg får den her til en Charmander, så burde jeg få vingattack, og det er vist rimelig stærkt. Og hvorfor så jeg noget guld herhen? Det er en Pikachu. Vega. Hallo, Vega. Okay, det skulle så ikke give. Vega. Jeg skal virkelig meget under at spise med det her. Nå, det var det så ikke. Men jeg skal ikke bytte. Hvor dybt er der? Dybt. Og så skal jeg bare lige have fat i en masse gode. Er det der en... Hvorfor kan jeg kun finde træner? Det er jo den er nemmere nok, det der. Den har sådan lidt... Bum. Charmander! Ja, min Charmander mistede en gang liv. Men den var svag. Er det der også en træner? Ja. Kan jeg ikke bare finde nogen, som kunne trade eller sådan noget? Ikke. Ørkenen er lige der. Måske skulle jeg gå derover. Okay, men det har jeg ikke lyst til. Ja, jeg skulle måske lige gå rundt og se, om jeg bare lige kunne finde nogen. Ja, bare lige nogle græstyper. Nu bliver det nat, det vil sige, så kan jeg faktisk finde nogen, som... Så spawner der faktisk flere af dem. Min Charmander er stærk overfor. Nu hakker det. Det er så øvsebøv. Men øv og kom nu. Sådan. Jeg tuber det allerede. Jeg skal bare lige have fundet alle de her. Nej, hvad er det? Den. Bum. Fire. Min Charmander er næsten død. Det skulle jeg nok have holdt øje med, før jeg gik i kamp. Det var ikke helt, der skrev den så meget. Yes, et level til, så udvikler min Charmander, så jeg skal lige tjekke den. Charmander. Stop. Det var ikke der. Ups. Niks. Så der. Poggers. Næste. Level up. Jeg skal have 500, og jeg har 90. Og jeg er snart i level 30. Hvad var det? Skidt byt. Måske skulle jeg gå over og se, om jeg kan finde en Magikarp. Charbok? Nå, den der. Jeg kan Charbok. Jeg synes, den er så... Ja, jeg ved ikke rigtig, hvordan man siger det, men så skal jeg bare lige have fat i nogle ting. Okay, Pokémon. Og Pokkers, nu hakker det også. Det er bare jo... Så der burde der komme nogle gode. Det kommer sådan en slash herover. Derovre, der er en spøgelsestype. Har ham her rustning. Jeg tager min Charmander. Fire.
Det har jeg. Nej, vent. Det er fedt, diamonds. Jeg kunne godt tænke mig en ildtype. Det koster 8. Nu skal jeg se, hvad jeg har. Lad mig komme nu, hvad nu så at sige, jeg kan bruge dem alle sammen på rustningen. Pokkers, hvorfor hakker det så meget? Det gør det meget mere besværligt at løbe. Så irriterende. Kan du ikke lade være med at hakke? Sådan der. Lad mig så komme hen til mit hus. Hvorfor er jeg heroppe? Sådan. Den er der. Pokkers, jeg har brugt dem alle. Jeg kan ikke købe noget for den her. Det er værdigt. Stone. Ja. Okay, det var faktisk ikke færdigt. Der så kan jeg få brændt resten. Så kan jeg få brændt noget af det her. Sådan. Så kan jeg få brændt det her. Bum. Og så skal den der lige. Så kan jeg begynde at brænde af. Hvad er det? Hvad har jeg fået? Hvem har jeg fået den af? Det er et sejt sværd. Når har jeg lavet det? Det er et sword, kan jeg se. Ikke også? Poison brick. Jeg ved ikke, hvad det er. Så jeg lægger den bare der. Jeg har nogle tricks her, som jeg lige skal se, om jeg kan gøre den. Jeg nu skal lige tjekke mine andre Pokémons. Kan den? Hvor er du, Charmander? Charmander! Okay, Charmander kan ikke. Kan du? Snære. Det kan godt lære. Sejt. Kan jeg ikke stoppe? Og så ved jeg, at det kan læres der. Og så skal vi lige se på den her. Den kan lære noget den her. Kom her. Den har ikke nogen skadesangreb, så det er rimelig godt. Yes. Bum. Det. Nej, men så ved jeg, hvordan jeg kan. Jeg ved, der er en af mine venner, der kan lade det. Så finder jeg lige min. Den der. Og der. Tackle. Det gør noget med. Bum. Sådan. Så er jeg bare nogle tricks med en skidt pyt. Så også. Og noget af lige apricot, som jeg kan brænde. Og så skal jeg styre mit devil, så skal jeg have ryddet op i mit devil tøj. Bum. Der mangler jeg konjugal. Så er jeg fuld armor der. På min armorstave. Bum. Sådan der. Og skal jeg lige have lagt alt det her op. Jeg har en masse mad, jeg lige skal lagt i. Jeg ved ikke rigtig om det tæller, men nu ligger jeg bare i. Nu skal jeg lige tjekke. Jeg kan få de her pokkers fjer væk. Jeg ved ikke, hvorfor jeg render rundt med den. Og så skal jeg lade den her op til de andre. Så skal jeg også brænde det her. Det kan jeg lige tage ned. Og så kan jeg lige få gjort. Jeg skal måske bare lave en chest til det. Det gør jeg. Jeg laver en chest til de der pokkers mine ting. Bum. Så hvor skal jeg sætte den?
Jeg kunne sætte den. Ja, der kan bare lige stå lige nu. Der kan stå lige nu. Det er jo den her smide min junk. Pokkers, den er væk. Er den her? Pokkers. Jo. Jeg ville ellers godt have gemt den. Fordi har jeg ikke nok så langt anvidet? Næsten. Så kan jeg godt lave sådan en. Blok. Så kan jeg blokke sådan lidt mere. Har jeg ikke mere jern? Helt ærligt. Så kan jeg lige få brændt dem her. Dem her. Den. Pokkers. Jeg hader, når det sker. Og lad os se. 12 dem. Det skal herop i. Det er faktisk okay godt. Det skal jeg lige have flyttet. Det giver mig en ting. Jeg skal altså lagt de her ting i. Det er faktisk ved at være irriterende, jeg skal gå og bære på dem. Jeg har så mange rolige ting. Hvad er jeg ellers, som jeg altid går og slæber på? Men det skal op til damhus. Ja, det skal ja, det skal jeg bruge. Lavaspand. Den har jeg også godt slæbt. Sådan der. Bum. Skal jeg lige have her i. Og så skal jeg lige have den her i. Dum og dum. Bum. Ja. Og så skal vi lade noget af de her brændte den skal jeg lige have lavet noget af. Den kan jeg også lige tage. Ja, del af den her i. Okay, ja. Hernede. Og der går det godt. Her i. Ja. Og så skal jeg bare lige kigge. Okay, ja, den er den færdig med. Sådan ikke. Yes, magic cards. Let's come on net. Den der lige træk. Nej, den er stadig under. Godt. Tjena, det er sådan noget lige tilbage. Bum. Charmander. Godt. Sådan. Min Charmander er næsten i level 16. Kom nu, Magic Card, lad mig dræbe dig. Den er faktisk mere, jeg skal ned i det tidspunkt. Der. Jamen, hvis den kan godt bare i der. Okay. Så går jeg ned i hulerne. De stillægger hernede. Det bliver faktisk så ned. Så det
i stedet til sådan Magikarpsen ikke kommer der. Scratch. Jeg burde snart få min Charmander burde komme level 16 snart. Og så bliver jeg bare så. For ellers så tager den mine Magikarps. Så der, nu kan de komme op i der. Når de går op i lidt lige, så kan jeg lige befri den fra den slidelse. Scratch. Og scratch. Så der skal dække alle de pokkers huller til. Bum. Der. Okay, der er en Magikarps fanget. Den kan jeg lige så godt dræbt. Så den kan jeg lige til. Scratch. En ildtype angreb, det har den effekt på en type. Så kan jeg også lige få dræbt den der lige nu. Scratch. Det skal lige meget op en Magikarp. Scratch. Og scratch. Sådan. Oh, what? Hvor er jeg? Hvor er jeg? Åh, jeg røg ned. Derfor jeg skal dække de pokkers til. Den sugede mig ned af min træplanke direkte. Nu kan jeg bare lige bruge dem her til at lukke det af med. Jeg skal tjekke. Den er næsten. Så min Charmander udvikler sig meget, meget snart. Så bliver det bare så godt. Jeg skal bare lige give jer til. Hej Charmander. Det her. Dem her, de suger alle mine Magikarps væk. Det vil jeg ikke have. Og de kan også suge mig væk. Så fedt. Noget mere træ. Jeg laver det bare til træplanker, så er jeg meget mere. Så jeg skal også være oven på den her hjelm. Det der mor. Jeg vil ikke til at lave diamond pokker på. Jeg har bare en masse armor. Hej, Charmander. Der kan vi tage ind. Skyder jeg der. Charmander. Udfordre den. Yes. Vi bruger scratch. Og flame. Sådan der. Det burde være nok level. Hvis ikke den lige bruger et sindssygt stærkt angreb. Yes! Dragon Balls! Jeg skifter det. Use right. Det her. Yes! Yay! Min Charmander udvikler sig! Yay! Det her har jeg ventet på sindssygt længe. Yay! Jeg kan godt lide, at der kommer farver. Det kan jeg rigtig godt lide. Nu har jeg fået en Charmeleon!
Kom her, Charmeleon. Lad os se min Charmeleon. Mand, den er sej. Ja! Juhu! Yay! Woohoo! Jeg har fået en Charmeleon. Jeg har fået en Charmeleon. Lad os se, hvor god Dragon Balls er. Det vil jeg se på en flyvetype. Lad mig se. Dragon Balls. The one shuttle. Juhu! Okay. Jeg skal bare lige have mit gjort sådan her. Så kan jeg sikkert få dækket alle hullerne til. Bum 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 bum. Og hvis der er der nogen af jer derude, der ser Steven Universe? Ja, det gør jeg, men det er ikke sådan lige. Og ja. Grunden til at jeg gør det her, det er fordi ellers så bliver alle Magikapsene slået væk. Og det vil jeg helst ikke have. Hvis det bliver nemlig slået hernede, så kan jeg få fat i dem. Oh yes! Jeg kan få fat i noget. Den er mega. Den der, den vil jeg ikke fange. Den er mega svær. Det eneste, den kan, det er teleporting. Det eneste, det gør, det er bare, at den kan flygte. Så Dragon Balls. Det er sindssygt sjovt. Det er sindssygt sejt, at jeg har fået Dragon Balls. Det var hulejt. Måske skulle jeg dække det op på overfladen. Det kan måske være noget. Level 6 og level 16. Det er ikke noget mod. Pokkers, det er også i siden der. Okay, så jeg skal have dækket det. Se her. Hvis jeg lige kan ramme. Sådan der. Bum. Det var den level 16. Dragon Balls. Bum. Jeg ved ikke, så var det vist level 33, det kan jeg lige prøve at finde ud af. Okay, jeg kan komme på Dragon Ball 16 gange. Men det er ikke sådan, man mister det. Det er bare sådan, hvor mange gange jeg kan bruge det per gang det bliver healet. Per gang den har været healet. Jeg laver bare et lag. Det er meget nemmere. Sådan her. Så kan jeg flyve på den til sidst. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Så kan jeg lige ødelægge den her. Så får jeg 2 blocks. Bum. Så skal jeg lige op igen. Og gider bare ikke have alle mine Magikarps forsvinder. Bum. Så skal jeg bare lige bruge noget mere træ til det. Det kan jeg gøre næste morgen, fordi jeg gider ikke rigtig være ude om natten lige nu. Vi har fået udviklet. Den træner. Er det? Ja, den træner. Hvordan ser hun ud? Hvordan ser du ud, Marker? Det er pige. Der er blod på en til det til. Okay. Det er så ikke lige noget, jeg skal vælge ved. Ja, det går rimelig godt fremad for mig. Må jeg se. Yes. Her. Ja. Det her, det er bare sindssygt godt. Jeg gør sådan der, og sådan der, og sådan der. Så skal jeg nok herhen. Det her hus skal jeg også have bygget. Bum. Yep, de er alle sammen kommet i. Er de i gang? Godt. Den
så kan jeg lige lave sådan der. Jeg kender et trick, jeg gør, som gør, at jeg kan se, hvor mange pokeballs jeg laver ultra. Ja, men det vil nok være lidt spild. Jeg skal bare have lavet nogle flere sorte, fordi jeg får så mange gule. Bum. Sådan der. Og så burde jeg faktisk kunne gøre nogle klovnefisk. Kan jeg give kylling? Kyllinger! Jeg mener bestemt. Okay, det var en low, så er det omvendt. Så kan jeg lige tjekke. Den er jeg laver et stykke hegn, fordi så kunne jeg lige gå rundt og så jeg fik nogle flere æg. Hvis det er fugle, det giver også rimelig god mening. Hvis det er den. Okay, jeg så engang se, hvor jeg selv rammer. Der. Bum. Så der. Så skal jeg bare... den er færdig. Så kan jeg lige få sat derover. Den er også kul. Sådan her. Bum. Okay. Jeg skulle... Så burde det være sådan. Her. Yep. Så fandt jeg ud af det. Bum. For jeg får jo 3 per gang. Men skidt det pyt. Jeg laver marken her. Jeg burde kunne få kyllinger. Sådan nogle små søde kyllinger. Sådan der. Eller også får jeg bare Pokémoner, som jeg kan have i farm, og så kan jeg gå og slagte dem lige pludselig. Jeg ved det ikke. Bum. Der. Jeg skal lade noget mere hegn. Der. Så der. Så gør jeg bare Kokos. Jeg mangler lige lidt. Kokos. Hvorfor gjorde jeg det? Bum. Dum. Hvad er det? En ratatouille. Den kan nemt nok. Det gør jeg. Jeg kunne godt tænke mig at have sådan en. Nej, jeg gider ikke have en ratatouille. Jeg vil bare gerne have noget mere løbig. Så kan jeg det er dumt. Spil. Det var ikke en pause. Det.
Sådan der. Er der nogen, der kender den her melodi? Hvis der er nogen, der gør, så skriv det i kommentarerne. Ja, det er min Pokémon. Og hvor min item. Jeg lukker den her i. Sådan der. Jeg har faktisk en del klovnefisk. What the... Hvad er det for det? Alt den der mærkelige uld, jeg så. Det er mega mærkelig uld. Too bad. Not bad. Okay, kramme. Hvor blev den af? Skidte pyt. Jeg dræber dig. Du står i mit hus. Pokkers. Okay, 3. Dragon Balls. Blev du dræbt? Så bruger jeg fluesvejt på dig. Ja. Det er jeg god til. Dip. Pokkers, jeg havde det der. Jeg fanger ikke en spøgelsestype. Den er alt for sej. Alt for godt. Hvis jeg træner med en spøgelsestype. Sådan. Hvad fik jeg? Okay, jeg fik ingenting. Skidt pyt. Jeg har fået chicken! En til. Jeg kan nakke dem her sindssygt let. Apple. Så for øjnene af mig. Ja, den der går godt til. Hvad er det nu for en, den udvikler sig til? Jeg kan huske det. Skal jeg en så en. Nå, jeg udviklede den lille grønne elefant. Men den her... vent, så burde den være udviklet der fandt. Men nu tænker jeg lige, at jeg vil gå lidt rundt og kigge. Så jeg kan finde... Det er en træner. Nogle Pokémon, og jeg kan nok måske fange nogle af dem. Måske kunne jeg finde Blaze. Det kan mindre udvikle. Et mindste. Altså så skal jeg bare level up, indtil den udvikler sig til Blaze Camp. Måske skal jeg gå ud og fange en ørken-Pokémon. Pumpkin. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan bruge til noget. Ja. Skidt pyt. Jeg prøver bare lige at gå ud i ørkenen. Det kan være, at jeg kunne finde den gamle landsby. Der vil jeg ikke ned. Hvorfor holder jeg ikke på dem her? Jeg kan stå her. Gør det. Jeg burde snakke lidt. Det der landskab har jeg gået i for. Nogle Pokémon, der er der. Det er den der. Udfordrer den der. Jeg bruger bare Dragon. Hvad? Den var hurtigere end mig. Den, der angriber før. Den hurtigste. Den der har den hurtigste Pokémon, får lov til at få det første træk i pixelerne. Hvis det er rigtigt, så kunne man bare sige det, hvis man havde lyst. Men ja, det er skuld. Det er så min, der burde være hurtigst, men skidt pyt. Jeg hænger mig ikke i det. Nu skal jeg bare lige se, om jeg kan finde noget godt.
Lad mig se. Der burde der være noget. Pokkes, det var den her dumme savanne. Okay, der er en mine. Kan jeg se. Jeg hader. En miner! Jeg vil have miner! Lille 15 der. Perfekt. Har jeg ikke? Jo, den har jeg taget den. Jeg bruger det her flyvesej. Hvor skal den det? Ja, det var nok. Pokkies, og jeg bruger bare normalt. Dem har jeg set mange af. Kom nu, lad mig få en mine. Ja, jeg har en mine. Jubi! Det kan ikke. Jeg kan godt lide den spillet. Jeg kan synes, det er så mærkeligt. Nu har jeg en miner lige level 15. Så mangler bare en dual. Nej, nu har du også lidt. Det er faktisk et team. Den kan man faktisk godt finde i ørken. I en ørken. Før jeg fik den her opdatering, så var den faktisk rimelig nem at finde. Det er den første, jeg faktisk har fundet. Den var hurtigere end mig! Den skal jeg gider ikke. Yep. Okay, det vil jeg ikke få lov til. Så bare stille. Jeg er ligeglad med alle mine Pokémon større. Jeg gider sgu ikke fange den. Det er så cute. Det burde skade. Skader det pokkers angreb ikke? Jeg angreb den der. Nej, det er ikke nogen, det er den, som kan ramme. Ja, okay, så dør alle mine Pokémon nu. Der er min mine. Den har et elektrisk type angreb. Ja, okay. Så okay. Jeg har lige sådan, nu dræbte den her min Pokémon. Ja, øv. Jeg skal bare lige tilbage til mit hus. Ja. Og så skal jeg nakke nogle flere fugle, så jeg kan få kyllinger. Shopper. Kan jeg bruge nogle lille? What? Kan jeg ikke sælge? Hvorfor skal min computer load? Det kan faktisk en del. Kan jeg få nok til en udvikling? What? Hvad er det højeste? Ja. Jeg vil godt købe en. Jeg kan købe 2. Den der. Tak. Og den der. Tak. Nej, den der. Tak. Så har jeg købt en af hver. Den giver sådan en sjæl. Ja, nu har jeg en Pokéball. Nu har jeg en udviklingssten. Det var så rimelig heldigt. Jeg har solgt så alle mine Pokéballs, men skal pyt. Nu har jeg en masse penge til næste gang, jeg finder en. Hey, der er en til. Sælger han, eller det er en træner? Det går. Okay, så er det. Okay, ja, nu skal jeg bare lige finde hjem. Der er ingen. Mener det, hvis det er. Jeg kan bare lige holde øje. Det burde være den enkelte jeg bor på. Hvis ikke, så skal jeg bare finde sådan en lille bitte skov. Der er pumpkins. Pumpkins næste. Vent, jeg skal lige prøve at hænge på. Og så tager jeg bare lige. Jeg tager 3 pumpkins. Jeg tager 3 pumpkins med. Bum. Jeg tager der. Jeg ved så ikke, om jeg kan tage det på, men jeg vil gerne prøve. Jeg bor lige derovre. Hvor er min pumpkins? Hvor har jeg fået denne? Min pumpkins? Nej, mit græskar. Yay!
My name is Pumpkin Man. My name is Pumpkin Man. My name is Pumpkin Man. What is my house? What is my house? What is? Jeg kan ikke se noget. Kan jeg godt sted? Pokkes, jeg kan ikke løbe. Ja. Okay, så skal jeg bare lige afsted. Den cool, men jeg har ikke nogen Pokémon. Jeg har ikke flere Pokémoner. De bliver alle sammen dræbt. Hvad er det? 3. Nå, level 9. Ja. Snivy! Snivy? Snivy? Nej! Jeg har ikke nogen Pokéballs. Det var min anden. Kom nu, Snivy. Nej. Jeg kan ikke lave en. Jeg håber, jeg kan finde den, der udvikler Blaziken lige nu. Det er ikke fordi, så de spawner den, og så kan jeg ikke nå fange den. Fordi det er faktisk ikke så tit, den spawner. Når den gør, så spawner den, så er den 10 minutter, og så smitter den igen. Jeg mener, hvis det er sådan der, fordi en Blaziken, den er vist mega overpowered. Det burde den være. Jeg mener jeg også, den er. Så den er nok derfor, de gør til der går vist 30 minutter sådan mellemrum, når de spawner. Man kan ikke finde en Blaziken. Man kan kun finde dens mindre udvikling. Hvad får jeg? Kan jeg lige tjekke, hvis det er sådan der. Nu håber jeg ikke, det er en udviklingsting. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad det der er. Men jeg prøver lige at finde hjem lige nu. Jeg skal jo igennem den der skov der. Nu skal jeg lige finde den der pokkers store skov. Jeg vil lige ved at ryge. Men skidt pyt. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Hvad er det? Træner igen. Hvorfor kan jeg kun finde trænere? Faktisk ikke så. Jeg finder noget andet. Det der, det er så meget ingen træner. Trader. Jeg vidste det. Jeg bare tjekke ham. Den vi godt. Det der, det er et starter Pokémon. Den er ikke en starter. Så det vil sige, at han har en starter Pokémon, han godt vil sælge. Bum, bum, bum. For i alverden er den pokkers skov. Jeg vidste, det var en dum idé. Men jeg bliver lige nødt til at have en seeds. No. Yes. Okay. Sådan. Så bliver jeg lige nødt til at bruge creative. Jeg bliver nødt til. Så bliver jeg væk fra mit hus. Og det har jeg ikke lyst til. Okay, først skal jeg lige have et slash. Hvor er slashen? Slash. G. O. O. M. E. M. O. D. E. Mellemrum. C for creative.
What? Jeg har lige slået det til. Det var mærkeligt. Jeg prøver lige igen. Og så må jeg fat i en. Bum. Og så er det et G. G hen. G. A. M. E. M. O. D. E. Mellemrum. C. Sådan. Jeg skal ændre det der pokkers ting til dag. Der. Er det ikke der, jeg bor? Det er bare lava. Hvor i alverden er det pokkers hus? Der. Godt. Jeg kan godt se min armorstand. Det er faktisk heldigt. Det var bare den der. Jeg ved ikke hvorfor, men der er så mange smutbats ved mit hus. Jeg kan godt snuppe en computer. Så skal jeg bare smide noget væk. CM. Hvad er det nu, den pokkers computer hedder? Jeg lige kigge, om jeg kan finde den. Der er den der. Nå, man kan godt komme ind til Ender igen. Fordi jeg kan slet ikke huske, at den der, man laver en pokkers computer. Okay, og der er også vinger. Ja, der er mange pokeballs. Der er ikke snup. Der er tricks. Og der, her på den der. Der en PC. Den der, kan jeg ikke se, den. Nej, det kan jeg ikke, Jeg kan ikke se, hvordan jeg laver den. Øv. Det er bare øv. Jeg vil lige se, hvad der ellers er. Det er dem, der tilkalder de der legendariske fugle. Is, lyn og det er ild, ja. Har de til den måde, det burde man bare give et. Der er de der shopper, altså. Okay, der er også en enchantingsbøger med. Sejt. Okay. Ups. T. G. A. E. M. O. D. E. S. Game mode survival. S for survival. Kom nu, jeg skal være survival. Jeg glemte slash. Så er det G A M E M O D E mellemrum S. Sådan. Nu er jeg i survival, og grunden til at jeg tog en computer, det er fordi, jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan man laver en pokkers computer. Og ellers så kommer I bare til at se mig stå og døje med at prøve at finde ud af, hvordan man laver en computer. Og det tror jeg ikke lige, at jeg har lyst til. Så jeg stiller min computer. Lad mig se, hvordan ser det ud det her. Jeg kan se det der. Jeg synes, det er en sej. Jeg synes, det er en sej måde, de laver computeren på. Den er faktisk rund i det. Så det vil sige, at du har en computer. Okay, der ligger en masse pokeballs der. Og så skal jeg lige hive mine Pokémon. Se om jeg kan bruge de her pokkers udviklingssten på en af dem. Jeg bruger først en udviklingssten hver, og så ser jeg, om den rammer en af dem og udvikler den. Først tager jeg min Waterstone, Moon og Soulstone. Først kaster vi... Nej, vent, man kunne også lave ting med dem, men skulle jeg gøre det? Det er for overpowered, synes jeg.
Jeg kan gøre det. Okay, jeg gør det. Jeg laver en bare skovle, fordi... Ja. Det er bare skovle. Det er en nem måde, fordi de gør lige det samme, bare med en skov. Lad mig prøve med... Så burde den ikke få det der, ikke også? Jo. Soulstone. Så kan jeg få Moon. Eller Vorte. Ja, jeg tror, jeg tager en Vorte. Skov. Lad os se, hvad den gør. Den giver flere liv. Fedest. Det den gør. Okay, der er tid på dem. Det vidste jeg så ikke. Så den kan jeg ligge der. Så skal jeg bare lige have fat i noget mere og have lavet de sidste. Nu ved jeg så godt, at jeg bare måske har spildt alle mine penge, men måske har jeg spildt nogle af mine penge. Og jeg tror lige, det står på der, så var det bare min computer. Så laver jeg lige en masse sticks. Jeg kan lige så godt lave en masse sticks. Bum. Der og sådan der. Så der. Fejskål og en moonstones. Jeg mener, hvis der moonstone, den på Nitrogen. Jeg gør den. Og den er bare hurtig. Jeg gør. Fejl. Sej. Det var der, det var den. Der. Så det vil sige, den er bare hurtigere end normalt. Tror jeg. Det kan jeg bare finde ud af. Jeg kan ikke huske præcis, hvad det var. Jeg tror, hvis det var bone meal. Jeg mener, hvis det var bone meal. Og så på den her virke på jorden. Okay, så fik vi lavet dem. Men så kan jeg bare tjekke mine Pokémons. Den er i hvert fald ikke, jeg lægger den på. Ja, jeg lægger den. Den giver jeg liv. What var det? Det var Pokémon, der døde i kamp. Okay, ja, jeg skal lægge nogle flere knapper og alt muligt, så jeg kan få nogle flere Pokéballs. Hvor er det Pokésten, der jeg havde? Jeg har. Sådan der, hvis jeg bare lige kan. Der er jo en røde Pokéballs. Men lad mig lige se. Først jeg kan lave det sol, så jeg får lige fat i det hele. Jeg tager bare det hele. Jeg gider bare ikke lige. Sådan. Hvad var det? Hvad droppede jeg? En hvide var de. Jeg bliver ved med at trykke der. Og ved de inden det vil tåge. Det pyha. Selvfølgelig de var væk. Hvorfor går jeg altid derind? Jeg ved ikke, bare trykke. Sådan. Der. Og sådan. Der. Der. Det er godt sådan. Okay, jeg kan godt begge måder. Okay, jeg kan få lavet alle mine Pokéballs. Det vil sige, nu har jeg selv så mange Pokéballs igen. Sådan. Der. 4 knapper og 6 bunde tilbage. Jeg skal virkelig snart ned og mine noget. Jeg skal snart tage for ting. Ja, men skip pyt. Magikarps. Magikarp. Hvad skulle jeg? Nå, jeg skulle nakke nogle flyvetyper. Eller... ja. Jeg skal bare lige have lagt en masse Pokémons. Jeg tænker, at vi kunne se, om jeg kunne få den udvikling. Charmander. Min Charmeleon. Den Charmander. Så kan jeg lige spørge, hvilket level jeg skal have den op i. Den udvikles også til en sej. Den vil jeg godt have. Og bare lidt sej. Ultra Ball. Jeg har så ikke så mange af dem lige nu. Men det kan jeg få.
Okay, de er begge to level 6. Jeg kan godt have en stor. Den er sejt. Kan jeg ikke bare lige sådan. Ja, pokkers, lad mig ramme! Åh, pokkers, jeg kan ikke ramme. Jeg kommer til at ramme. Stå så stille! Jeg siger, stå stille! Kan du ikke høre? Pokker! Hvor blev du af? Der. Den store jeg jagter. Så lad mig nu ramme! Pokkers! No, what? Okay, nu gik jeg i kamp med den. Det var sådan en dum idé, men Ember, Scratch. Okay, ja, det skal kun lidt, så kan jeg lige blive ved Scratch. Ikke noget tid. Så jeg dræber den. Scratch? Pokkers, jeg er ikke med Scratch. Godt. Jeg vil ikke bruge min stærkste træk. Okay, jeg kan sådan. Så lad mig skynde mig. Kom nu, kom nu, kom nu! Fik den ikke. Scratch. Ja, fik jeg. Hvor blev den af? Okay, så kan jeg til at passe på. Der! Åh, din. Kom så her! Ah! Svampe! Kom så her, din lille! Der. Kom op. Jeg skal nok få fat i dig. Hvor blev du af? Der, den kæmpe mod mig, så gik den her vej. Jeg skal nok finde dig, så fanger jeg dig. Tag en kamp, og så træ. Så. Au! Pokkers. Og jeg har ikke noget mad på mig. Og jeg kan heller ikke løbe. Yes! Hvor er den der? Det er nyt. Den kan jeg putte på mine Pokémons. Bum. Men næsten alle mine Pokémons, de har noget med. Der er en Trader. Er det ikke det? Fire. Sindssygt stærk. Okay, den kan jo. Hvor blev han af? En rigtig vand. Der. Er det en Trader, eller hvad? Er du en Trader? Ja. Lad mig kigge. En Thunderstone. Thunder. Den kan jeg godt købe. Jeg køber lige en Thunderstone. Tak. En fornøjelse at tage en lille med dem. Nu har jeg en Thunderstone. Jeg hader det her. Hey. Kan du lade være med at skære nu? Okay, nu skal jeg virkelig hjem og fatte de pokkers klovnefisk. Okay, der blev jeg bange. I skulle måske også snart til at tage en rustning på. Men jeg har ikke rigtig lyst. Så får jeg lige den her skov. Så har jeg en Thunderstone skov. Lad os se, hvad den gør. Thunderstone. Lad mig se. Jeg tester den væk fra mit hus. Sådan der. Kan den ikke gøre noget. Skal jeg bruge den på noget? Der er noget her, som ikke er voksen. Nej, helt min magt voksen. Sådan der. Hvad gør Thunderstone egentlig? Er det bone meal? Den går ikke. Så jeg lige spille en Thunderstone. Som jeg faktisk godt kunne bruge. Ja, jeg kunne bare gå ud og købe en til. Så køber jeg en Thunderstone. Og så bruger jeg den til at udvikle. Hvor står han? Jeg skulle stå lige derhen. Jeg ved bare, at dem der ser sådan ud, de sælger Thunderstones. Jeg skal bare passe på, at jeg ikke falder 3 bloks ned, fordi det er nok til at dræbe mig. Så jeg fik heller ikke taget noget mad. Det er et problem. Jeg skal bare passe mere på. Der er en Trader.
Jeg skal bare lige have fat i ham. Ikke også? Ja, trader. Sonny. Ja, det kunne man måske godt. Men det har jeg ikke lyst til. Jeg har aldrig prøvet at trade sådan. Ej, det har jeg ikke lyst til. Den er for overpowered. Det er fordi, der er nogle Pokémon, der er sindssygt meget overpowered. Hvor er ham der sælger sten? Jeg kan ikke lide det hakker lige nu. Det er ikke et særligt godt. Det er ikke et særligt godt tidspunkt. Hvad laver jeg ved mit hus? Nej, den er fanget. Yay. Den udfordrer mig. Jeg bruger bare fange på den. De får lov til at vinde det her. Okay, Scratch er selvfølgelig igen. Nej! Smut ned af mit hus! Det er straffen. Det her, det er straffen for at klatre på mit hus. Dum. Så, den. Hvad? Kan den healing? Bum. Sådan. Charmander, level up. Jeg skal lige når hele så kan der komme der med min Charmander. Jeg fik en kartoffel. Yay, kartoffel! Kartoffel. Bum. Nu mere mad. Meget lidt af en fisk egentlig. Den er ikke særlig meget. Bare lidt. Det er fint. Ja, der er bare streg. De gjorde ingenting. What? Han kan tage faktisk. Men han har jo ikke. Han bruger Scratch! Når man besejrer en træne, så forsvinder den. Bla bla bla, jeg er ligeglad. Jeg dræber dig. Jeg kan ikke lide dig. Hvad bruger du egentlig? Pokémon. Skidt pyt. Jeg har den ikke, kan jeg se. Den er immun over det der Ember. Det ved den ikke af. Kan jeg komme bruge Dragon Balls på den? Yes, jeg vandt. Det er den. Den er let at dræbe med Dragon Balls. Den dræbte den! Den der, den skal godt leve. Den har et fondangreb. Hvor dumme angreb har den. Okay, det er jo det, ikke skadet, så ved jeg det. Pokkers. Så prøv den her. Den ved jeg, hvad vi kan. Scratch. Hvis den overvinder mig, så bliver jeg sgu vred. Pokkers! Kan jeg ikke? Jeg ved ikke om den har faktisk nogle pokkers skadeangreb. Ja. Så har den et skadesangreb. Udviklet sig midt i kamp. De skal skade et af dem. Det virker kun noget. En Gyarados! Føds! Den kan jeg lige nok. Den hjælper. Jeg tror så meget, den kommer op i level af det her. Okay, en Gyarados, den ser anderledes ud nu. Vent. Det er da en shiny Gyarados. Det er da en shiny Gyarados. Fordi en Gyarados, den ser vist ikke sådan ud, eller så gør den nu. Jeg ved det ikke, men det ligner en shiny. Det er en sjælden Gyarados med andre ord. Yay! Jeg vandt. Nej! Jeg blev nakket! Pokkers! Mand! Jeg blev nakket! Det kan jeg ikke lide. Pokkers. Men... Jeg tænker lidt, jeg vil gå rundt og udfordre trænere.
Fordi jeg skal have min Charmander op i level, men Charmeleon. Den skal op i level. Kom nu med det, pokkers. Jeg skal spise noget. Så jeg kan få liv igen, fordi jeg tør ikke at gå sådan her meget mere. Især ikke om natten. Nu går jeg det mindste langsomt, når jeg spiser. Så kan jeg få lidt mere liv. Få noget liv lige om lidt. Bum. Jeg havde 28 fisk. Nu har jeg spist dem alle sammen. Jeg havde næsten spist dem alle sammen. Jeg havde landet med 30 fisk. Og jeg har allerede næsten spist dem alle. Er det? Yay! Okay, finde den. Så den lever nede i sten om natten. Det var dejligt ude. Dragon Balls. Så prøver jeg lige Dragon Balls igen. Level 30. Den one-shot'ede. Den her, den kan jeg godt bruge. Det ved jeg godt, det ikke er så meget effekt, men det har det her i. Så det er godt. Yep. Hvad? Yes! Dum. Det er fordi alle mine Pokémoner undtagen en bliver nakket. Seriøst. Manden, det var irriterende. Ja, i det mindste. Når jeg finder en, der sælger en Firestone, så køber jeg den. Jamen, det er fordi, der er nogle Pokémon, der køber den. Den ligger jeg ikke i. Der kan jeg lige flytte herhen. Så kan jeg også jeg skal også fætte min sten og brænde det. Og så tænker jeg, at det bliver slutningen på denne video, at vi bliver færdige med det. Jeg har fået noget moral. For man ting er nok træner. Okay, så vil jeg have begyndt for længe siden. Okay. Okay, jeg skal først have lavet nogle ting. Okay. Er det sådan her, de laver sådan en pokestik, eller hvad? Fordi, nej, det var det ikke. Det tror jeg ikke engang, man kan lave. Så skal jeg bare lige have brændt det her. Jeg har stadig kun lige den her, fordi... Nej, jeg kan lige nogen af dem. Ja, så vil det være spild. Det står bare kun lige den anden. Den er spild. Jeg skal bare lige have bygget det der hus. Og jeg skal have fat i en masse sten. Og ja, jeg synes det går rimelig godt for mig. Jeg ved så ikke, hvor mange der ser med, men på mine videoer, der kan jeg ikke se, at der er nogen, der har skrevet. Det må I rigtig gerne, hvis I har lyst. Og ja. Ja, og fordi der ikke grunden til, at der ikke har været så mange videoer på det sidste fra mig, så er det nok, fordi jeg ikke har haft tid til det. Fordi jeg skulle en masse. Og jeg havde bare ikke lige lyst til at lave nogen. Ja. Så jeg tænker, at vi gør den her episode ekstra lang og får bygget og alt muligt. Og så kan jeg... Okay, så er det godt, jeg havde en ekstra på mig. Jeg synes, det er godt, jeg får min Charmander. Jeg udviklet til Charmeleon. Rigtig godt. Og så skal jeg lige have gjort så der. En masse sten. Og bum. Jeg gør så her. Det er da til nok. Ja, så kan jeg bruge resten. Den der kan jeg godt nok. Hvad det? Pokkers, det er bare sådan en dum lille en. Endnu en. Jeg hader dem. De er irriterende. Bum. Og
Hvorfor går jeg der egentlig? Jeg skal ind. Så. Der. Og... Bum. Så venter jeg bare lige til den har brændt den der, så kan jeg lige. Dum. Og så tager jeg lige det her. Sådan. Ja. De her 3, dem bruger jeg til knapper. Bum. Ja, der skulle ske lige gå over og høste. Ja, jeg høster nogen, fordi de har pokeballs her. Det er mange monies, men jeg skal bruge pokeballs. De røde, de er gode nogle gange. Bum bum, især fordi jeg får mange ud af dem her. Jeg skal snart have fat i noget mere. Snupper lige alle de her apricots. Sådan der. Så skal jeg bare lige ind med dem her. Hvorfor bliver jeg ved med at gå ind i min crafting table? Jeg bruger bare lige sticks. Jeg skal bare brænde dem her. Selvom sticks er lidt dårlige, så bruger jeg dem. En sten til. Hvorfor bliver jeg... Bare gør sådan her. Sådan der. Ja, det her er så slutningen på videoen her. Det er slutningen. Og jeg vil sige hej, og det gode var, at vi fik udviklet min Charmander. Lad mig lige se. Wow, den skal jeg bruge meget for at komme level op. Og ja, den er så blevet rimelig sej. Og hvis der er nogen af jer, der har en idé til et navn, så må I meget gerne skrive det i kommentarerne. Og så til vi ses næste gang. Kom nu op. Bye bye.